Jeg får selv sendskassen hver uge, og vi er vældig begejstrede for den i familien. Hvordan er det med jer, Jørgen? Jamen, vi får den også, og vi synes faktisk, den er rigtig, rigtig lækker. Man kommer godt omkring årstidens grøntsager. Kødet er i super fin kvalitet. Opskrifterne, de er super nemme at gå til. Jamen, vi er virkelig begejstrede. Men hvis man sådan skal sætte et par enkle ord på sendskassen, så må det være, at det er nemt. Det er nemt. Det tager ikke lang tid. Man kan stole på opskrifternes længde, altså 20 minutter. Det er 20 minutter. Mange oplever, eller mange siger, at det måske det er en høj pris. Men vi har faktisk oplevet, at vores madbudget er faktisk faldet, efter vi har fået kassen og vores kvalitet på maden. Og det, vi spiser, er blevet meget sjovere og smager meget bedre.